Vi håber, I har haft en dejlig juleaften og har fået alt, hvad I har ønsket jer. Vi har i hvert fald haft det rigtig sjovt med at lave julekalender til jer. Så er der From Clips. Og i år har vi fået lov til at låne DR's The Julekalender-kulisser, og herfra skal vi jo sende The Plusby julekalender hvert år. Du kan også spare 100 kroner, når du shopper på plusby.dk. Vi prøver igen. Det er hver gang, det er mig, der har den store rolle, så går det laver jeg ballade. Ved at anvende koden SORT. Hvad fanden var spørgsmålet i dag? Jeg er altså oppe og bakke det her. Vores mega populære Shape Top, det kan man købe for bare 100 kroner. Og dagens spørgsmål er... Hvad det var? Det er en del af sættet. Ja. Synes du egentlig ikke, at det er lidt synd, at de er sådan efter Hansi hele tiden? Han skal... Der gik vi lige tilbage til det. Det er altid Hansi, der skal lave det hele. Jo, men nu er... Ja, den er da god nok. Jeg var faktisk ikke klar over den. Ja, og i dag, der kan du spare helvede inden jul. Så kan I klappe den ned, hurra. Nej. Pustelmen. Når du siger, du står under misteltenen, så vil jeg have lov til at sige, så skal du pakke propellen væk. Anna, jeg står her over under mistelten. Not gonna happen.